jamen det er jo ikke alle videregående uddannelser, der fører til toppen. Nej, det er det ikke. I Danmark har vi ikke tradition for, at man kan være major i history, og så kan blive CEO. Men hvis man tager mest de humanistiske retninger fra, jamen så er der stadigvæk 40%, der er kvinder, og de ender altså som 6% på toppen. Hvis I lige ser på C20, altså de virksomheder, som optages rigtig meget i medierne, så er billedet en anelse anderledes. De har en repræsentation på lidt over 7. De gør det altså lidt bedre. Og det tænker jeg meget ofte derfor, vi tænker lige om lidt kommer kvinderne stormende ind over os, for vi skal også se senere, det er også de virksomheder, der fokuserer på det, og det er de virksomheder, der gør det bedst på det her område. Men summa summarum er, at de er stadigvæk ikke imponerende. Bare lige for at perspektivere det internationalt, så kan man sige, at det generelle gennemsnit i sådan en undersøgelse her, der selvfølgelig har sine mangler, men hvis vi ser lidt indikativt på det og lidt bredt på det, så er det internationale gennemsnit 20%. Der ligger vi altså også helt og roder rundt nede på med 12. Og det kan jeg så sige, hvis vi går op og siger C-niveau, så er der kun 6%. Det forbavser mange, at vi er bagud så mange lande. Altså vi taler Filippinerne, vi taler Rusland, vi taler Grækenland. Det var der ingen, der ville have gættet på, tror jeg, at vi var så dårligt repræsenteret. Så det er altså udgangspunktet. Hvorfor er det så sådan? Nu skal det handle i dag mest om hvordan, men hvorfor er det sådan? Det er dog lidt interessant at kigge ned i. Jeg er medforfatter til en bog, der hedder Myter om magten om kvinder i dansk topledelse. Og i den bog, der gør vi meget ud af at prøve at skabe en forklaringsramme på, hvorfor det er sådan. Netop for at kunne kvalificere, hvordan gør vi så, når vi forhåbentlig skal ændre på denne her situation. Man er nødt til at forstå, hvorfor, for at kunne skabe et hvordan. Der er 2 interessante tidspunkter, hvor kvinder de dropper ud af deres karriere. Den første kender vi godt, det er den der, ikke? Den har vi nogle billeder af inde i hovedet. Jeg tror faktisk også lige, vi talte om, mens vi sad ned. Den kender vi udmærket godt. Kvinden, der er spredt i alle retninger, hun skal præstere derhjemme, hun skal præstere på job, og hun skal også præstere sammen med sine kolleger for at gøre sig i det her meget intime ledelsesrum, hvor man skal skabe tillid. Den anden fase, hvor kvinder dropper ud, der er stort antal, der dropper ud der i den første, det ved vi godt. Bogen sætter skarpt på den anden fase, som er meget lidt diskuteret, og som er i virkeligheden meget interessant. Det er kvinder, der har haft en til 20 års karriere i dansk erhvervsliv, og så dropper de ud. De er altså under det nok så berømte glasloft, de står lige på spring til topposten, og så stopper de. Og det er jo der, det bliver rigtig interessant, for de overlevede jo rent faktisk, hvad skal vi sige, sådan det første hækkeløb, og står klar, har erfaringen, og nu skal det være dem, og så stopper de. I en rundspørge til 300 kvindelige direktører siger 45%, de har sagt deres job op uden at have noget andet, og 60% svarer, de har påtænkt at gøre det uden at have noget andet. Det er enormt store tal, og det kan vi jo ikke overse overhovedet. Det er en faktor. Så bliver jeg spurgt, og nu er jeg før citeret for at sige, kan du ikke klare mosten, må du smutte, og det er faktisk inspireret af Asger Aamund, hvor jeg sad i sådan en lidt heftig debat i radioen. Jeg havde aldrig prøvet det før, det var meget intenst, han bombarderede mig helt vildt, og det var direkte ude i æteren, hvor folk sad i køen ind til byen. Og så siger han til mig, ved du hvad, de kan bare smutte, de kan ikke, hvis de ikke kan klare mosten. Så måtte jeg hurtigt sige, at vi er nødt til at forstå, hvad det er for en most, de ikke kan klare, og vi kan vel ikke diskvalificere halvdelen af befolkningen. Det hjalp en anelse, men jeg tror, det er helt hjælp. Det interessante her, det er, at kvinderne stopper rent faktisk, fordi det giver mening. Det er sådan en sætning, der kan provokere, når jeg er ude. Det giver ikke mening, ergo må jeg sige op. Det virker sådan blødsødent og så slattent, men under det, der ligger rent faktisk noget helt andet. Der ligger noget med at føle sig som minoritet. Der ligger noget omkring, at man simpelthen bare ikke orker at spille efter andres værdier mere. Værdierne er rigtig vigtige for de kvindelige ledere. De skal kunne se sig selv i øjnene, især over for deres medarbejdere. Og det er vi simpelthen nødt til at diskutere og forstå, for vi kan ikke lave et kvalificeret hvordan skaber vi et arbejdsmiljø, som har en større diversitet, især i toppen, hvis vi ikke forstår, hvorfor de dropper ud. Fordi hvordan skal vi ellers arbejde med det, og hvordan skal vi give andre den respekt, hvis vi ikke kan forstå den situation. I dag der skal det jo mest handle om hvordan, men jeg mener, at jeg er stærk fortaler for at forstå det her, hvorfor. Der skete noget interessant sidste år, 1. april 2013, hvor at Thomas og jeg havde den fornøjelse at lave et indlæg med den nuværende ligestillingsminister Manu Sareen. Vi fik nemlig en såkaldt soft law på området, den såkaldte danske model. Den danske model, den er ikke fordi den straffer hårdt, man kan få en lille bøde på 5-10.000 kroner, men alligevel, man skal simpelthen, de 11 største virksomheder i Danmark, skal opstille måltal for det underrepræsenterede køn. Det underrepræsenterede køn er som regel det kvindelige.
Så derfor skal man altså prøve at forklare i sin årsberetning og andre steder, hvordan man vil ændre den situation og opsætte måltal. Og det har gjort en kæmpe forskel. Og jeg synes, det er interessant, at såkaldt frivillige tiltag, det kræver en lov. Vi har jo haft frivillige tiltag før under Lykke Friis, som var charter for kvinder i ledelse og operation kædeoperation, har ikke rykket på noget. Det er meget interessant, at frivillighedens vej rent faktisk kræver en eller anden form for trussel. Det er faktum, der er i det her. Det her gjorde, at man fokuserede på, hvordan skal vi så gøre det. Udfordringen var bare, at der er ikke nogen, der ved, hvordan man gør det, for der er ikke særlig mange eksempler eller good cases på det her. Men jeg vil sige, jeg har jeg tror, jeg har lavet indlæg i 4 lande på det her, og været ude i minimum 35 virksomheder og tale om, hvordan man kunne gøre det og være med til at analysere. Og det er meget interessant, at der er et holdningsskifte, og der er især et holdningsskifte fra topledelsen. Og det er min personlige overbevisning og erfaring, at topledelsen skal gå forrest. Det er der, det rykker. Det kan ikke komme nedefra, det kan ikke komme fra den enkelte, det kan komme fra samfundet, og det kan komme fra topledelsen. Det er ikke rimeligt, det kommer fra den enkelte, der skal løfte det her. Og det er heller ikke, der sker noget. Det skal vendes om, og det er sket nu. Og der går nu, kan vi så lige sige, Carlsberg og Flemming Besenbakker er med i dag at sige, der kan man jo se, hvordan det gør noget, når man fokuserer. Dels får man positiv omtale i pressen, men man får jo også et billede af en virksomhed, der gerne vil det. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at topledelsen er med her.